Det er blevet tid til, at jeg laver et lille strikkepodcast igen. Altså en video, der sådan er lidt podcast-style, samtidig med, at jeg giver lidt teknik. Men ja, det er længe siden sidst, og det er det jo af flere årsager. Den vigtigste af alle, det er jo, at siden januar, der har Leia stort set været hjemme hele tiden. Så der har ikke været så meget ekstra tid til at bruge, og der er ingen tvivl om, at de her sådan lidt mere blog-style eller vlog-style, podcast-style videoer her, de tager en del længere tid at lave end en teknikvideo, fordi der er et meget større redigeringsarbejde i det. Og det er helt okay, for det er super hyggeligt, men det kræver også bare, at man har tiden. Så det, der er sket her på det sidste, det er jo, at ja, der er sket flere ting. Noget af det sjoveste, det er, at jeg jo sammen med Filgulana gik live på deres kanal her for nogle fredage siden, altså på deres Instagram-kanal. Jeg må desværre ikke dele hele videoen, men jeg har fået lov til at dele en lille bid. Så det har jeg tænkt mig, at jeg vil gøre her. Og fordi det er via Instagram, så vender det hele en lille smule anderledes. Så det klip, der bliver sat ind, det har ligesom nogle sider herude. Og det har jeg forsøgt at gøre noget pænt ved. Ja, Lotte, altså, vi kender jo hinanden, fordi at du har designet gennem mange år. Og jeg kan huske, første gang jeg mødte dig, det var faktisk online også. Ja. Der kan jeg huske, du havde lavet et par bukser i Filcolana Skotlands pelsud. Det havde jeg. Det er rigtigt. Det kræver noget særligt talent at udtænke et par bukser i Skotlands pelsud. Hende vil jeg gerne lære at kende. Ja. Og så har du brugt vores garn sådan fra tid til anden, og når du designer. Ja. Og hvis man nu sådan lige skal, hvad er det, når du designer, så har jeg lige sådan et par ting liggende, Charlotte. Den her, den lavede du for... Er det nogle år siden? Nogle år siden. Ja. Men den er med i vores decade, sådan en jubilæumsbog, vi har lavet. Ja. Det er helt klart en af mine favoritter. Jeg har også haft netalong på den. Ja, det har du her i vinter. Ja, og Gitte, hun er jo blevet færdig med scenen, men min pind, den knækkede. Ja, det er god. Ja. Den ligger lige og hviler lidt. Jamen, det skal den også, inden pinden bliver repareret, jo. Ja, altså, jeg har faktisk fået en ny pind, det er jo pinlig nok, ikke? Den kom jo med posten ret hurtigt. Ja, men nogle gange, altså, jeg skal være den første til at indrømme det der med projekter, de kan godt ligge lidt. Altså, jeg har flere projekter, som i hvert fald er slået op for mere end et år siden. Men så det har jeg også. Ja. Så kan man sådan lige pludselig, så kan man jo godt sådan finde den frem igen, og så har man faktisk hurtigt en trøje færdig. Jamen, det er rigtigt. Så mangler man ikke så meget. Det er faktisk meget dejligt sådan. Ja, det er sådan lidt tv-køkken. Altså, jeg har faktisk et projekt nu, når du sidder der. Ja. Så tror jeg måske godt, du kan huske den her. Den kan jeg godt huske. Ja, altså den mangler jo faktisk bare knapper. Og så få skrevet opskriften færdig. Det er jo faktisk. Men det er jo størrelse 4 år, så jeg tænker, Leia, hun er 2 år, så jeg har 2 år endnu, ikke? Men Charlotte, apropos undervisning, så alt det her teknik, så ved jeg, at du arbejder på et rigtig spændende projekt. Det gør jeg. Ja, og det er jo endelig blevet sådan noget, at vi snakker om også. Altså, der er mange, der har snakket lidt i små grupper, fordi der har været nogle stykker, der har vidst det, men nu er det noget, vi rigtig snakker om. Ja. Hvad er det, vi godt nu snakker om nu, Charlotte? Ja. Lene Holme Samsø, som der er min rigtig gode veninde, og vi bor i samme by ret tæt på hinanden, spurgte mig sidste år, om jeg havde lyst til at lave en teknikbog sammen med hende. Mm. Det siger jeg jo ikke nej til. Altså, både nummer 1, så er det Lene, min gode veninde, og så samtidig med, at det er Lene Holme Samsø. Og så, ja, sådan har jeg det stadigvæk, selvom hun er min veninde, det er helt åndssvagt. Og så, hvad hedder det, og så er det om teknikker, altså, jeg elsker at nørde teknikker. Og jeg tror, Lene Holme og jeg, vi har nok brugt i hvert fald 40 timer på at diskutere retmasken bare. Altså, ja. Jeg tænker, variationer af retmasker, eller hvad vi ved, eller hvordan man gør. Vi snakker bare helt almindelig basis retmaske. Ja. Altså, vi har virkelig... Ja. Altså, vi sidder med den her teknikbog, som vi skriver nu, og det er jo en teknikbog på dansk. Mm. Det er en moderne teknikbog, altså den er skrevet til den moderne strikker i dag. Den er ikke ligesom de fleste teknikbøger, man kender sådan
de beskriver altid at strikke en sweater nedefra og op, og rigtig mange beskriver også, at de så skal syge sammen i siden. Det gør man jo næsten ikke mere, vel? Det meste det er strikket op fra og ned, og så meget som muligt rundt, og, ja, og forskellige typer vendepinde, og jamen, alt sådan noget. Så vores mål er lidt at ramme. Det er siden der sidst var nogen, der skrev en teknikbog. Ja, siden der sidst var nogen, der skrev en teknikbog, så er der sket rigtig, rigtig meget. Bettina, hun mener, vi er nørdet. Ja, det er vi. Det giver jo ikke mening i nørdet, hvis I kan snakke om raspenmasker i flere dage. Nej, men du kan jo snakke om garn i flere dage. Okay. Ja, og vi har jo også fået dig lidt til råds i forhold til det med garn. Fordi det tænkte vi, det var du alligevel nok en god portion klogere på, end vi var. Ja, og det er jo det der med, hvad man netop laver, når man går på arbejde. Og jeg skal jo have produktionen af vores garn til at hænge sammen. Ja. Og I skal bruge alle teknikkerne, så hvis jeg skulle finde ud af noget teknik, så ville jeg også finde nogen lige at spørge. Og det der med garn, ja, det sidder jeg med til hver dag. Ja, og så er der jo rigtig mange, der har spurgt, fordi at jeg er jo kendt for, at jeg laver videoer. Jeg laver jo en videotutorial hver evig eneste uge, der ligger gratis på min YouTube-kanal. Ja. Der bliver faktisk næsten ikke nogen videoer til den her bog. Der bliver nogle videoer, man kan gå ud og se separat på en side, som vi har. Men ellers så bliver der ikke altså et par stykker, jeg tror 5 eller 6 måske, og vi er ikke engang helt sikre endnu. Men vores mål er ligesom, at det skal kunne skrives, og det skal kunne vises i tegninger, så vi har fået en illustrator på, og så skal vi have taget nogle super fede billeder. Det værste lige nu her, det er jo, at vi kunne ikke mødes med vores strikkedame, og det er mega svært i forhold til, for vi skal jo strikke en trilliard prøver. Og både Lena og jeg, vi er sådan rimelig, vi vil gerne have, at de skal se ud på en særlig måde. Ja. Ja, og vi er ikke helt ens der heller, vel? Hvordan er det med gul garn og strikkeprøver i den bog? Der kommer ingen gule garne. Men så har jeg jo fået tilsjusket mig den her, der til nærmestvis er gul, ikke? Jo. Altså, man godt med lidt god... Altså, hvis man knipper øjnene noget, lidt... Så er den faktisk lidt gul. Ja. Ja. Men altså... Så den har fået lov at være med. Ja, der kommer ikke... Altså, de her farver her, de er ikke repræsenteret i bogen, fordi vi er gået efter, at den skal være tidsløs. Den skal også være fed om 10 år stadigvæk. De tre inden for strik... Det bedste ting, der er sket nu her, det er jo, at jeg endelig kan fortælle om, at jeg skriver bog sammen med Lene Holme Samsø. Vi skriver på en strikkebibel, altså en moderne strikkebibel på dansk, altså teknikbogen, du bare ikke kan undvære. Og det er en dejlig tyk mobbedreng, og der er rigtig mange timer i den, og vi er heller ikke helt færdige nu, men nu var det ikke længe inden, at den skal redigeres igennem, og... Ja, lige nu strikker vi prøver. Vi strikker sindssygt mange prøver. Jeg synes, Lene hun sagde til mig i dag, at vi manglede bare 150. Og lad os bare skynde os at sige, at vi har strikket en masse i forvejen. Og det er jo ikke bare sådan nogle små gnidrede lapper, vi strikker. Vi strikker gode gedigne prøver, der viser, hvad tingene ligesom er. Så der skal strikkes igennem. Og det er hyggeligt nok, heldigvis. Så ud over det med teknikbogen, og det vil jeg fortælle meget mere om, senere, ikke i det her podcast her, men i et senere podcast, hvor jeg også har noget, jeg rent faktisk kan vise og fortælle lidt mere om. Men udover det, så er jeg jo startet medlemsklub op igen, og den her gang, der er min medlemsklub nummer 4, tænk så, det er den 4. medlemsklub, jeg holder nu. Det synes jeg, det er overdrevet vildt, altså mega, mega vildt. Medlemsklubben, det er noget af det fedeste, jeg har. Altså, det slår alt. Jeg elsker min medlemsklub. Og heldigvis så virker det som om, at det gør mine kursister også, fordi det er rigtig mange de samme, der har været med fra dag 1 og så til nu. Der kommer hele tiden nogle nye til, og der er hele tiden nogen, der falder fra, men det er ikke sådan så, at alle, der har været med, de bare sagt, nej tak, det gider jeg ikke igen. Langt de fleste, de fortsætter heldigvis, langt de fleste, de har været med siden dag 1. Det synes jeg er mega, mega cool. Og vi har lige færdiggjort vores første emne, eller det færdiggør vi i den her uge her, og det har handlet om vævestrik, og jeg tænkte lige, at jeg vil vise dig nogle af de prøver, vi strikker. Og ja, udover at de lige lærer lidt om vævestrik, så strikker vi jo de her prøver. Jeg har lavet 6 prøver til dem, altså jeg har skrevet mønster på 6 prøver, de skal arbejde med. Og så kan de ligesom finde ud af, hvad vævestrik er. Og jeg har også tænkt mig, at på et tidspunkt, så er nogle af dem, der dobbeltdypper. Altså dem, der både er med i min medlemsklub og min bootcamp. Det kan være, at de har lyst til at arbejde med det her vævestrik her over i bootcamp. Men det fortæller jeg om lidt senere. Et af de rigtig flotte mønstre, det er jo det her.
som der er sådan et bølgemønster. Det har jeg selv lært af den amerikanske strikdesigner, Faina Gorberstein. Hende har jeg nemlig været på kursus ved. Så et andet mønster, de har strikket, det er det her Royal Quilt. Og det har jeg selv brugt på en række designs. Det er et vævestriksmønster, som jeg er rigtig glad for, og det er utroligt let. Og de to her, de er i familie med hinanden, fordi man løfter nogle masker løs af med garnet holdt foran arbejdet. Og der er en mere af de her, og det er den her, der er den tofarede. Og prøv lige at se her. Der er lige mange masker. Det er stort set det samme garn. Den her, den er noget mere fast end den her, det må man sige. Så når man arbejder med vævestrik, skal man altså arbejde rimelig meget med strikkefastheden. Så kommer min absolutte favorit. Det er den her. Er den ikke flot? Vaffeltern. Og hjerter på snor her, den er også bare helt hooked på. Den er jeg simpelthen nødt til på et tidspunkt. Lige nøjagtigt i Peruvian Highland Wool for Filgulana og lave et eller andet i. Jeg ved ikke helt hvad endnu, men noget skal det blive til. Og så var der sådan et lille tweed-mønster i en af mine mange mønsterbøger, som jeg tænkte, det skal vi da prøve. Og nogle mønstre har det jo lidt med, at de kan trække lidt skævt. Og det her, det er i hvert fald et mønster, der trækker skævt. Prøv lige at se, det her, det er Peruvian Highland Wool. Og det er jo lige før, vi strikker sådan en romper her. Og der er ikke lavet ind- og udtagninger. Det er vævestrik. Så det er simpelthen mønster, der er trukket lidt skævt. Det er ikke ens betydende med, at man ikke kan bruge det. Det er bare, at man skal ligesom have det lidt i mente. Så det betyder altså, I kan se, at den bliver lynhurtigt rykket på plads igen. Så det betyder altså, at i efterbehandlingen, når man efterbehandler det her, så skal man lige ind og trække lidt i det, og det vil sige sig, at hver evig eneste gang, at det her det bliver vasket, så skal det lige trækkes lidt på plads. Jeg kunne stadigvæk sagtens finde på at bruge det. Jeg ved bare ikke helt til hvad endnu, men jeg faldet lidt for det, og synes, det er lidt lækkert, så på et eller andet tidspunkt, så kommer det i brug. Og ja, så var der jo et ønske om, at vi skulle strikke zigzag-mønster, så i live-optagelsen, der er jo altid sådan en live-optagelse, der gik vi i gang med at strikke det her zigzag-mønster her. Og jeg har gjort det den her gang i min vævestriksprøve, og jeg har strikket i rester. Så det er garn, der har nogenlunde samme tykkelse, men forskellige teksturer. Så jeg har strikket i en 100% ren uld, altså Peruvian Highland Wool. Og så har jeg strikket i en alpaka, der ligesom er blæst ned i sådan en rør. Det er kos fra Sandnes. Og så har jeg strikket i et silkealpaka fra Madeline Toss, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Og det synes jeg faktisk, det er blevet en super god kombi. Og faktisk så lige præcis i vævestrik, hvor man strikker med flere tråde garn, der er det rigtig sjovt at lege med effekten. Det næste, de skal have i min medlemsklub lige om lidt, det er simpelthen lidt om Ravland og runde bærestykker. Så der har været gang i de små minisvætter her. Og dem, der strikkede med i bootcampen sidste år, de kan jo huske dem her. Og de her, de er jo så nye. Så det glæder jeg mig til. Men det er først noget, de får på mail her i den her uge her. Og så skal vi jo arbejde en lille smule med ind- og udtagninger. Det har de allerede arbejdet med flere gange i medlemsgruppen, men det skal de nu. Så det var bare sådan en lille fortælling om, hvad der sker i medlemsgruppen. Og så har de jo yderligere to emner, som vi skal beslutte sammen i fællesskab, hvad det er. Og hvis du sidder og tænker, hvorfor er jeg ikke med i den gruppe der, Charlotte? Hvorfor har jeg aldrig hørt om den? Så kan jeg sige, at min medlemsklub den åbner bare 3 gange om året. Så når jeg åbner igen, så er det jo med at få en plads for de 12 uger, der er. Og det er jo så et 12 ugers kursus, hvor man arbejder med 4 forskellige sådan, små emner. Hvor 2 af dem er sat på forhånd, og de sidste 2 dem vælger vi i fællesskab. Så den største ting lige nu, ud over strik, så vil jeg vende tilbage til bootcampen bagefter, det er at lege. Hun har fået plads i vores drømmeinstitution. Altså der, hvor vi virkelig bare drømte om, hun skulle gå i børnehave. Der har hun fået plads, og hun har faktisk fået en vuggestueplads, fordi vores dagplejemor, hun gik jo på barsel. Da vi kom tilbage fra juleferien, der fik vi at vide, at hun var gravid, og hun skulle gå fra i april. Og allerede fra januar af, der begyndte det at skrænte lidt. Leia, hun var kun afsted, tror jeg, 6 gange i januar. Et par gange i februar, i marts, så gik det helt galt. Og ja, lige før corona, der meddelte hun, at det nok ikke
helt var, at hun kunne være på arbejde i det, og fred være med det. Man er jo ikke selv her over, hvordan man har det i sin graviditet. Jeg var glad for, at jeg var selvstændig i min, for jeg var jo sengeliggende den sidste måned. Så ja. Men hun har fået plads i Valhø Børnehus. Det er for fedt. Og vi er i gang med at køre hende ind. Hun går i en lille gruppe med 8 andre børn, hvoraf at 6 af dem er mødt ind. De er udenfor hele tiden. De har et kæmpe udeareal. Altså virkelig stort. Og hun er tilknyttet de børn, der går i samerteltet. Altså prøv at høre her. Min datter, hun går i samerteltet. Og hun sover til middag på, rensdyrskind i soveposer. Hun har ikke sovet der endnu, men når den her udkommer, så har hun prøvet at sove der. Jeg synes, det er fantastisk. Vi er ved at køre hende ind, og vi havde ellers faktisk besluttet, at det ville vi ikke. Vi ville ikke køre ind, før der var mere sådan ro på i alt det her corona her. Men de ringede til os, og de sagde, at vi har lavet de her små grupper af børn, der er sammen med 2 voksne. Og de er bare i de her små bitte grupper her. Og vi ser jo ikke andre. Vi ser Lene Holme og hendes datter. Og så ser vi, hendes veninde. Lejas veninde fra dagplejen. Og for Lene, der gjorde det ikke så meget. Faktisk slet ingenting. Fordi at vi arbejder jo sammen hver for sig. Og så går vi en lille tur udenfor en gang imellem. Og for Lejas venindens mor, der synes hun heller ikke rigtigt, det gjorde noget. At hun sås med 8 andre børn, fordi hun ses ikke med nogen ellers. Så det gav rigtig, rigtig god mening, at hun startede op. Så det har hun gjort, og vi passer selvfølgelig stadigvæk rigtig meget på, som man skal, og vi mødes ikke med andre, og vi er ikke sammen i store forsamlinger. Og som forældre, der har vi kun været afsted en af gangen. Den første dag var vi der begge to ganske kort sammen med hende. Og så ellers har vi faktisk været rigtig hurtige til det der med, at vi skulle være dem, der gik, og så komme igen. Og så sørge for, når man ikke kommer, at man ikke er for tæt på folk. Og aldrig har jeg spredt så meget hænder i mit liv, som jeg har gjort der. For det har jeg ellers ikke gjort ret meget her under corona. Kun da jeg har været ude at handle den ene gang om ugen, har jeg spredt hænder. Og ellers har jeg bare vasket dem. Fordi vi jo bare er os. Jeg er ikke stor fan af håndsprit, det må jeg sige. Og jeg ved godt, at der er nogen, der er rigtig glade for det, fordi at man kan stadigvæk nærmest ikke få håndsprit herude i Strøbjede. Men jeg tænker, at en rigtig god håndvask, den kan gøre det lige så godt, hvis man er ordentlig omkring det. Men jeg har ikke læst, det skal jeg overhovedet ikke gøre mig klog på. Det er bare, hvad jeg selv tænker. Og kun fordi, at jeg ikke kan lide håndsprit, fordi mine hænder i forvejen er tørre. Så ja, no. Men det betyder så, at nu bliver der tid til at arbejde lidt igen, og det glæder mig rigtig meget til, for jeg har også åbnet min bootcamp. Den starter i den her uge her også, og det er jo 5 uger, hvor vi strikker sjaler, og det er ret hæftigt. Og jeg vil også sige, at jeg satte den til salg under corona, fordi jeg ikke anede min levende råd om, hvordan at vi ellers skulle overleve det her økonomisk her. Og så havde flere kunder, der sagde, at de ville gerne købe pladsen, uanset om de vidste, hvornår den blev eller ej. For jeg kunne heller ikke helt overskue, hvornår jeg skulle slå den op, fordi lejer jo var hjemme hele tiden, og det var svært ligesom at få det hele til at hænge sammen. Det var svært at få til at hænge sammen arbejdsmæssigt. Jeg vil sige, familiemæssigt synes jeg skulle det have været meget fedt. Arbejdsmæssigt synes jeg, det har været noget rigtig højt. Altså, jeg har virkelig forsømt mit arbejde. Og jeg tror, at Lene, hun synes, at det har været hårdt at skrive sammen med mig nu her, for jeg ikke har kunnet arbejde ret meget. Jeg har det rigtig dårligt med, og det er jo mig. Ikke no offense til nogen andre. Jeg har det rigtig dårligt med, at jeg skal tænde for fjernsynet, og vi sidder og ser fjernsynet. Og jeg har det rigtig dårligt med at sige, nu skal du lige, for mor skal lige arbejde. For hun er 2,5, og det er hun kun den her ene gang, og hun er vores eneste barn. Og vi får nok ikke flere, for jeg er jo plus 40. Så jeg vil have lov til at være en hønemor, jeg vil have lov til at forkæle hende og alt det der, fordi jeg kan. Så ja, der har været nogle ting der på arbejdsfronten, der ikke har været mega fede. Altså folk, der har skrevet mails til mig, de har været mange dage om at få svar igen. Og det beklager jeg, og alligevel ikke, for det er sådan der. Og det har de også fået at vide i et autosvar, det er sådan der. Så ja, men bootcampen, den starter jo nu. Og Karen skriver, a.k.a. Lykkefanten. Hun er med på 5. modul, hvor hun skal snakke lidt om design. Hun er jo mega, mega cool med sin sjæls design. Og ja, jeg ved godt, jeg bare sidder og snakker, og jeg viser faktisk slet ingenting frem.
Så jeg forsøger indimellem, når jeg redigerer den her video her igen, at jeg ligesom sætter nogle billeder ind, der kan gøre det lidt hyggeligere. Og så skal jeg jo også se noget af det fra, da jeg var sammen med Filgolana, sammen hver for sig en fredag aften på Instagram. Så ja, det er det, der ligesom er sket her, ellers har det været stille og roligt. Jeg har været kreativ. Jeg har virkelig brugt mit skolelærerliv, for jeg er uddannet specialklasselærer. Og det der med at skulle få tiden til at gå med en toåret, det har været udfordrende indimellem, fordi jeg har også haft det sådan lidt, jeg må være ansvarlig for at sætte noget i gang, så hun også har det sjovt. Så vi har været på ture og lavet nogle ting, og heldigvis været vildt godt vejr. Det er jo først nu her, når hun er startet, at det høvler ned i lårfede stråler. Så ellers har det været vildt godt vejr, så vi har været rigtig meget på ture, og vi har lavet rigtig mange kreative ting sammen. Været i haven og sådan noget der, så det har været rigtig dejligt. Og ja, nu der skal jeg bare i gang med bootcamp, og medlemsklubben kører, og ja, om alt vil, så har Lena og jeg også en bog, vi kan sende afsted til redigering nu her, med en masse teknikker. Og det er jo en moderne teknikbog, det vil sige, at vi tager udgangspunkt i det her med, at de fleste af os, vi faktisk efterhånden godt kan lide at strikke op fra og ned, og vi kan have rigtig mange termer, og så derfor så involverer vi også mange af de engelske strikkeord, sådan så at man har mulighed for at søge på nettet, hvis man vil søge noget mere viden om det. Vi bruger billeder og tegninger, ganske, ganske få videoer, fordi at vi vil gerne have, at den her bog her, den kan stå selvstændig, at man kan tage den med i sommerhus, uden at være på nettet, og stadigvæk kan bruge den. Og ja, i stedet for, så vil vi faktisk langt hellere guide til, hvordan at man kan søge på nettet efter tingene, sådan, så man selv kan gå på YouTube og søge efter de her videoer, man har brug for, fordi så kan man nemlig se langt flere måder, at tingene er gjort på, i stedet for, at det bare kun er min måde, for det har været super nemt bare at linke til min kanal, og så sige, det er sådan, man skal gøre det. Men rent faktisk, som underviser, så anbefaler jeg jo faktisk, at man ser langt flere måder at se det på. Og lige nu, der har jeg jo i hvert fald Kimi Munkholm, der er en super god YouTube-kollega, kongkollega. Hun har nogle rigtig gode videoer, og så synes jeg jo også Irene fra På Pinden, hun har nogle sindssygt gode videoer. Og Lene Randorf Lillestrik, hun har nogle gode videoer, så det giver rigtig god mening at se lidt forskellige. Og hvis man også er rigtig god på engelsk og tysk, så se nogle af de engelske og tyske også. For man virkelig ligesom kan se, nå gud, når hun gør sådan, hun holder garnet sådan, det vil jeg da meget hellere. Altså, det er det, som jeg synes er rigtig vigtigt. Det er ikke bare my way or the highway. Altså, jeg kan selv godt lide at se lidt forskelligt, og så plukke det, som jeg godt kan lide. Og det var også først med YouTube, at det gik op for mig, at jeg ikke hæklede forkert, og at jeg ikke slog op forkert, for det havde jeg ellers altid fået at vide. Så der findes simpelthen flere måder at gøre tingene på, og derfor så er det også bare rigtig, rigtig vigtigt, at man ser forskellige måder. Jeg vil slutte den her video her af, inden den bliver alt for lang med mig, der bare sidder og blabber, men jeg tænkte lige, det er tid til status, det er tid til et lille break her fra teknikkerne. Og så vil jeg lige vise, jeg har fået den her bluse her af Sanne Bjergaard. Prøv lige at se. Det er en rigtig 80'er sag med vendepinde. Og det er en rigtig 80'er sag. Det er en opskrift fra 80'erne. Og jeg har simpelthen fået den i gave af hende. Og jeg kan mærke, at jeg har lyst til at lave et design, der er inspireret af den her. Så må ikke det kommer i løbet af sommeren eller vinteren. Eller næste sommer. Who knows? Jeg har jo ikke den, der sadler samme dag, eller rider samme dag, som jeg sadler. Ha' det rigtig godt og rigtig god strikkelyst. Vi strikkes ved. Hej hej!